Mille Dinesen, født 17. marts 1974, er en dansk skuespiller, der A. spiller hovedrollen Nynne i filmen og tv-serien af samme navn fra henholdsvis 2005 og 2006. I 2012 spillede hun hovedrollen i Rita på TV2. Hun har også spillet mindre roller i F. X. DRS dramaserie Bogen. Mille Dinesen er uddannet ved Statens Teaterskole i 2004.